plejer til mit hold sagde til sig. Punktum! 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 Og så kommer det sig. Punktum! Og så kommer vi til. Punktum! Og så kommer det sig. Punktum! Punktum! Man kan også bruge semikolon. Ja, men det er det samme, som vi har snakket om opholdningen. At det ikke bliver sådan noget... Vi prøver at gøre det forkert. Bare en køkken, bare en køkken. Så det bliver sådan noget. Det bliver upræcist, at det bliver ubalanceret. Det skal jeg altså ikke fylde.